Nå, nu skal vi lave noget julepynt. Så skal vi lave noget, hvor det skal helst være cirka så langt. Ja, det behøver man egentlig ikke, for det skal bare være... Den skal være cirka der. Bum. Bum. Og så laver jeg et hul 2 cm fra her. Og så laver jeg en der 2 cm fra. Det er der. Sådan der. Og så kan vi så godt bore hullerne, inden jeg saver dem. Så skal jeg finde et gammelt bræt. Og så skal vi bruge sådan en her. Guk. Og hvis ikke vi har en, så kan vi låne en af din far eller morfar. Fordi at der er garanteret en anden, der har. Måske hvis I ikke kan bruge den, så vent lige til de sover. Nej, vi tager denne her. Må den ikke. Det er stort nok, det tror jeg. Det får man se. Og jeg vil være sikker på, at det bliver i midten. Det gør man lige sådan. Det kan man nemt nok at se. Og der. Og der. Det kan man bare gøre sådan. Så vigtigt er det heller ikke. Det skal bare helst være det samme. Der og der og der til der. Okay, så borer vi lige hullerne. Det skal helst holde rigtig godt fast her. Sådan der. Så sætter vi den her. Så er der huller. Det bliver ikke helt pænt, men det gør ikke noget. Okay. Nu går jeg lige væk og saver den her. Så er den taget. Går nok en lille streg på den. Det gør ikke noget. Det er der ingen, der ser. Så skal vi i gang med noget snor. Og det skal vi bruge til at binde rundt om sådan en her. Altså lidt, man skal ikke have for små fingre til det her. Ellers må man spørge en eller anden, ikke? Med større fingre. Måske er morfar tid, jeg ved ikke. Det, man ved jo aldrig. Med sådan nogle gamle nogen. Jeg vil sige, det var den der. Ja, skal vi ikke bare sige det? Så klippede vi den der. Så er den klar. Bum. Så satte vi den der, og så gør vi det samme med den anden. Så håber jeg er bedre til. Det gik ikke. Det gik altså meget godt alligevel, synes jeg selv. Sådan. Nu har vi 2, og der er snor i. Det var det. Bum. Sådan. Den der vinterbillede. Og så har vi sådan her. Det hedder Nellika. Nellika. Wood. Wood. Det er sådan nogle, man sætter ind i appelsiner i skallen. Så lugter det rigtig meget jul. Dutter. Og så det smarte er, at hvis de her de sidder lidt løst, så sætter man bare ind på hver side. Dut. Hit. Hit. Altså det dufter rigtig godt, er der nogen der synes. Så. Og så gør vi lige det samme med den anden. Sådan der. Og så gjorde vi det samme her. Så var den klar til næste gang. Sådan. Så lige rydde den her op det samme. Så tog vi næste. Det er den der. Den er pænere der. Den skal helst være måske lidt grøn eller sådan noget. Ikke? Altså den der, man gerne vil have, der kunne bevæge sig. Den skulle sådan der. Den lange. Guk, sådan der. Jeg skal helst ind under her. Bum. Altså det vil man synes der er pænest. Jeg synes ikke det her det er pænest. Men det er vel sådan som det bliver. Bum. Og ikke mor bliver glad for den her. Bum. Og så skal vi have noget at hænge den her i. Og der har vi noget gammel ledning. Dejlig ledning fra en fabrik. Sådan. Og så bandt vi den fast i den her. Nu skal I bare se. Så
putter man den her snor igennem. Okay, hvornår vil vi så have den her? Det kan vi lige gøre senere. Sådan. Så sad den der. En hel masse lim på den ene side. Så er der lim på begge sider. Tut den på. Der. Og der. Okay. Sådan. Der. Så er den tørret. Og så kan vi lige se. Guk. Det er smart, ikke? Så vil vi bare en sund nissemand, som dufter rigtig godt af juleaften. Så håber vi, at den der banan, den ikke rådner så hurtigt.